Jo, velkommen til det aftens comedy ballade i Randebagerstræde. Ja, velkommen. Der bliver masser af grin, der deroppe. Pisse dårlig humor. Den første er Maria. Hej Mariam. Ja, men vi skal jo komme med lidt humor her i aften, og dem har jeg sgu masser af. Kender ikke det der, hvor man føler, at man er totalt tabt bag en vogn, fordi man føler, at på en måde, der står, at man er tabt bag. Ja, det der, hvor man er bang foran. Nå, men jeg skal bare lige høre en ting her. Hvad er forskellen på en blondine og den uskyldige snemand? Kan I svare på det derhjemme? Nej, det kan jeg selvfølgelig ikke, fordi den uskyldige snemand, han findes ikke. Nej! Det var så Maria. Her på Rebellerstræde, Pelagade, comedy show i aften. Nu er det lige. Tak, det der er alt for meget. Okay. Folk, de har virkelig klart humor nu om dagen. De griner af alt. Så hvorfor gik fisken over vejen? Pødebuks! Det var alt herfra. Og det var så Line. Til Bjørn. Jeg er Bjørn. Det er Bjørn, og jeg er lille. Bjørn er mit navn. Bjørn er mit navn. Alle mennesker går og tror det ikke. Fordi vi spiser nemlig masser af slik. Peter Piplys. Nå, men Bjørn er en bjørn. Dømmer. For Bjørn er en bjørn. Tak skal jeg have, tak. Ja, Bjørn, det var alt vi havde fra i aften. Det er en bjørn! Her på Rebellerstræde, Pelagade, comedy show. Så godt, folkens. Ligesom ham der Superman. Ej, det er bare. Kender ikke det der, hvor man indimellem lidt føler sig som en taber, fordi det er ligesom om det står på ryggen af en. Tak. Det er alt for meget. Tak. Hej godt derude. Ja! Ej, hvorfor kan jeg ikke finde det her? Rimelig akavet bamse, ikke sådan helt meget.